Og nu er vi på vej hjem igen. Nu har vi været border shop, og nu er vi på vej hjem. Jeg tror ikke, vi når hjem, inden det bliver mørkt. Klokken er 16. Og jeg tror faktisk allerede 16:30 bliver det mørkt. Åh, må jeg lige se en stor kinderæg. Vi skal lige vise det, at vi åbner det med alle, hvordan det ser ud. Prøv at se, jeg kan dog nok have det i hånden. Det er et julekinderæg, vi har købt i border shop. Ej? Og det har været sådan en hyggelig tur. Og der har næsten ikke været nogen mennesker, så det har været dejligt på en hverdag at tage afsted. Alt er gået så nemt og fint. Åh, prøv at se, hvor stort det er, Thomas. Pas lige på, det ikke ryger ned, skat. Ja. Det er godt noget stort, det. Åh, Sofia. Hold da op med slik, de får. Hvor er det bare været en super hyggelig familietur, det har det virkelig. Og alt er gået så nemt, ikke, synes du? Nå, for mig nu. Hvad er det her? Det ved jeg ikke. Vil du hjælpe mig, far? Far mig lige sammen. En snømme! Åh, hvor sødt! Jeg tror, det er sådan en... En med en bil, slæde. Måske. Ja, eller en slæde. Ja. Ej, jeg har fået samme. Ej, selvom jeg har valgt hver sit æg. Nå. Det var ikke det samme motiv ude på ægget. Det er sådan en snescooter, man bruger, når der er sne, Malle. Jeg tror, det er sådan en snescooter. Jeg tror godt, jeg ved, hvad en snescooter er. Ja, det er sådan, det kan køre sneen. Det er sådan, det drejer rundt, imens man kører. Det var dumt, far. Se, vi har fået den der. Så er det som at være dreng igen, ikke? Jo. Og sidde og samle. Jeg synes, det er sjovt. Tror du ikke, det er sådan en lille snescooter? Se, far, nu bliver han ligesom en lille dreng igen. Ej, tak for den bil. Tak for det. Kan I høre, de snakker tysk, Malle? Kan I høre, de snakker tysk? Olof. Jeg samler lige en chokolade der, ikke? Kan jeg hjælpe dig? Ja. Åh, vent, er der noget... Der skal noget klistermærke på. Det er jeg ikke færdig. Ej, kan den køre sig selv? Det er jeg. Ej, den er sej. Det kan min ikke. Den er ikke færdig. Det er meget sjovt, det der med kinderæg og legetøj, ikke? Jo, det er det har altid været sådan en stor succes. Ja. Var det det, da vi var børn? Ja, ja. Det kan jeg faktisk ikke huske. Jo, jeg var helt vildt med kinderæg. Okay. Det kan jeg da godt huske. Der fik kinder også lige en reklame der. De bedste reklamer for kinderæg, det er os og Netto. Det vil altså også en god reklame for, ikke? Og nu er vi reklame for border shop. Smager det godt? Åh, der er ikke noget bedre end sådan et stort stykke kinder chokolade. Sejler vi? Jeg kan ikke mærke, om vi sejler. Åh, det gør vi. Det er meget stille og roligt, vi sejler. Jeg tror faktisk, det er mørkt, når vi er ved at nå i land. Har det været en hyggelig tur? Hvad har været det sjoveste? Hvad skal jeg kende? Okay. Og Sofia fik et splint i foden. Prøv at fortælle om det, Sofia. Du græd og havde ondt, og så måtte far... vi kunne ikke forstå dig. Vi tog dine strømbukser af, ikke? Og så sidst opdagede far, at du havde en splint i den ene tog, som vi fik pillet ud. Så kunne du gå igen. Det var godt. Skal jeg også hjælpe dig med hende? Ja, det er svært. Ej, hvad den sej, den snescooter. Nu kommer der klistermærker på, Sofia. Jeg synes, der er hvide nødder. Hvide nødder? Det er Toblerone, hun spiser. Der er sådan noget hvidt. Er det sådan noget hvidt crunch, eller hvidt nougat i? Det er der. Der er endnu hvide, og de andre, de er de hvide, der klager. Åh. Og sikke med slik i her, hva? Så skal jeg hjem. Nu er det hele faldet ned, Malle. Der er mere på gulvet, Malle. Der. Malle, er du altså ved at gå på din bil, skat? Jeg ved det. Ikke du bliver ked af det, hvis den går i stykker, ikke? Det er sjovt, man slet kan mærke, at vi sejler nu, ikke? Jo. Fordi før, der synes jeg, den gyngede lidt. Ja. Synes jeg ikke, jeg kan mærke det. Jo, lidt. Det er ikke så galt.
Sådan der. Jeg kan mærke det, fordi jeg selv kunne. Værsgo. Kom. Kan du sige tak, far? Skal jeg også hjælpe dig? Mm-hmm. Er det sådan, den ikke falder af? Ja, det ved jeg ikke. Det gør den ikke i hvert fald. Har du din klistermærker? Ja. Hold da op, jeg er travlt, far. Med det chokolade, I skal nå at spise. Skal du danse en dans? Og Amalie Rasmussen vil gerne optræde. Nej. Kan I klappe af hende? Nej, det vil hende gerne. Sofia. Nej, jeg driller bare. Må jeg teste? Så tænd så cola skal. Er den her? Ja. Nu kan jeg altså godt mærke, at kigge på lidt. Vi kan læne os tilbage og sidde og kigge ud over vandet. Det kan vi også. Det kan I også. Og I kan sidde og lege lidt, ikke? Og spise alt det kendte æg der. Jeg gider ikke over flere splinter. Nej, det kan jeg godt forstå. Det var ikke sjovt. Hvad siger du? Jeg får haft sådan nogle mini-splinter. Ja, det er ikke sjovt, hvad? Det er som jeg fik i dag. Min var mini-splinter, men næsten ikke. Det er ikke sjovt, hvis man har splinter, vel? Var det, da vi var i sommerhus? Ja. Husk den gang, vi var i sommerhus, og så fik jeg stor splinter. Ja, jeg havde mange splinter. Det var fordi jeg havde min lege læge med at holde det selv. Læge, kan du hjælpe? Det er flere. Hvad er det, du fumler? Ja, det ved jeg ikke. Mine fingre er for store. Det hjælper med det her derefter. Ja. Skal jeg gøre det? Ja. Yeah. Mm, det smager altså også godt, når vi er chokolade. Og jeg er på kur i hverdagen, det er ikke så godt. Mm. Ej, jeg kom til at give en så stort stykke. Det kan hun nok ikke spise. Oh. Det samler det op hjemme lidt. Det var ikke med vilje. Det var ikke med vilje. Jamen, det kan du ikke. Den er alt for svær. Ja, den er alt for svær, skal jeg. Du må lige prøve nogle større arme. Sofia. Nå, skal vi også samle det her? Og så skal vi, hvis der rydde lidt op på vores bord, hva'? Ja. Det kunne. Ja, det er lidt svært, ikke? Mini. Mini stykke. Værsgo. Så kan I lege med bilerne. Nej, altså, vi skal over, vi skal fælge med. Ja. Så. Og du elsker hvidt chokolade. Mhm. Mm. Jeg vil lege nu på gulvet. Ja, det er en rigtig hyggelig tur, sådan en familietur til Tyskland. Det må vi snart gøre igen. Det har virkelig været en skøn tur, ikke Malle? Og du har fået fri fra skole, så du kan hygge med din familie. Har det ikke været hyggeligt? Kan du lige kigge og sige hej hej? Hej hej. Kom lige og kigge på mig, Sofia. Hej hej. Åh, oh, du kørte ind i min sko. Du skal lige kigge på mig og sige hej hej, skat. Hej hej. Yeah.